Mathias Håb med det gode indlæg den her gang, og Mads Hvilsom scorer selvfølgelig, når han... Salkvist kigger bredt, her udlægger Tjørnelund. Godt indlæg, det der, og der bliver mødt med hovedet der, selvfølgelig, Mads Hvilsom, og så... På vej til at rykke sig fri. Der kom i en lang spurt. Her er det en anden spurt, og det er Mads Hvilsom, der dukker op inden foran et fremragende mål. Ja, der ligger Hvilsom. Ej, de skærer sig ind på tavlen. Det er supermål, det der. Hårup, der. Supermål. Han går hjem på for Mads Hvilsom og company. Ej, en kasse. Dieton inden foran. Santos. Dieton igen med plads til afslutningen. Går hele vejen om bærst. Godt kommet ud af Bobjerg. Ine Voldsøn. Og kasse for hjemmeholdet. Den kommer lige ind. Stærkt og forudseende af Simon Jakobsen, der bryder den her aflevering hurtigt op på Don Dieton. Han har flere muligheder for at spille bolden. Han har faktisk tre mand, der er løbet om foran ham. Luati med det hurtige indlæg, og det er et chance, der er mål. 1-0 til Hobro IK. Det er Mads Hvilsom. Der er fyldt op helt ind i det lille målfelt, hvor Dursun han skulle ud og reagere. Og det gør han ikke. Det gør han skidt. Den nye keeper i... Indskiftet Alexander Bavn. Lige nye scoringer, så får vi Mads Hvilsom på tavlen, og så er vi... Nej, det var ikke godt, det var. Det skulle spille. Her i stedet for et indlæg fra MP til målfarlige Mads Hvilsom, som dukker op mellem venner og fjender og får prikket bolden i mål til, hvad han kan gøre mellem stængerne. Han har haft to clean sheet indtil videre, Frederik Ibsen, som er hentet til i FCK, hvor han var tredje valg. En dygtig ung målmand i hvert fald, Frederik Ibsen, det er helt sikkert. Hvor han lige bliver testet her. Et mål, mand. Hold! Til som Victor Fischer, der var fremragende i sin børne- og ungdomsår her i Lysing, og så tog videre til AGF, men lad os følge den her situation med Ine Voldsen. Thomas Ine Voldsen igen, og så er det 3-0 til Hobro, dobbelt målscorer. Start på weekenden, man havde håbet og ønsket sig i Hobro. Og jeg kan vel have forstået den helt over til Mads Hvilsom. Det er også en dårlig aflevering. Og de fejl lavede de bare ikke i starten af kampen. Gjorde de ikke til gengæld, så kan Alexander Bavn se, om han kan komme afsted til en afslutning måske. Det er glimrende lavet, Alexander Bavn. Ja, satset her Markus Bay, der laver en fejlaflevering. Og så kan det måske gå den anden vej og få Hobro. Mads Hvilsom breder spillet ud til Hørup. Over for Rene Rabai. Fint træk af HH, der kommer ind i feltet. Og så frem til går dybt til netop Hvilsom. Og han har mulighed for afslutning! Flot redning derinde af Bobjerg. Men altså... Det er lavet. Det er underkendt i hvert fald. Babajan, han kan sende Hvilsom afsted, og der er motorvej og spark på Mikkel Bruun den her gang, der redder han flot. Smerter. Det er godt. Babajan, det der. Hvilsom over for Rudolf Årsten. Nej, han trækker den lige. Han fodsåler den lige ind under Årsten, det havde. Nu er Sebastian Sommer
Nu er vi at komme i problemer, det gør han der. Og så kan det sætte Mads Hvilsom i gang. 1-1 med Kilarik og Mads Hvilsom. Klar Ibsen i første omgang, anden omgang også to kæmpe chancer til Hobro. Først ved Mads Hvilsom.